Goddag, hele Erik og Børge. Vi har tænkt at lave et program her i dag. Ja. Det er Kristå Gangstes. Ja. Har du noget at sige til? Ja. Hvad vil du gerne sige? I skal se tingene, hvad han gerne vil sige. Hvad skal vi lave? Springe huset i luften. Skal vi springe huset i luften? Ja. Det kan du tro. Med bomber. Ja, vi går ind og laver vores bomber nu. Okay. Jeg vil lave stængbomber. Hvorfor nogle stængbomber? Ligesom jeg sagde lidt før i går. Jamen, det kunne vi jo egentlig godt, hvis du synes, det er sjovt. Ja. Synes du det? Ja, men vi skal lægge dem ind i husene. Så brav, og så kommer der stænk ind i husene. Det kan du tro, vi begynder at lave nu, så ikke? Okay. Godt. Så er vi i vores stængbombe-laboratorie, ikke? Så vi skal lave nogle stængbomber. Og hvordan skal vi være færdige med det? Lægge dem ind i husene, er det lidt før. Jamen, hvordan skal vi lave dem? Jeg har en idé. Hvis vi nu tager en pose her, så strækker du dig lige op. Ja. Og så prutter du lige i den. Kom, prut. Jo, bare prut. Prut. Nu. Jo. Jo, godt, nu binder vi det her. Og en til bare. Og så. Godt. Nu binder vi op den her. Det er sgu nogle gode bomber, det kan jeg godt sige. For satan da. Men vi går ind og lægger det i et hus nu. Vi ses senere, ikke også? Ja. Hej alle sammen. Igen. Nu er vi klar igen her med Erik og Børge. Den her gang skal vi springe af vores bomber. Det bliver meget sjovt, det går Børge. Ja. Ja. Ja, slå dem igen. Vi er inde i det hus, og vi vil springe den, så det kommer til at stænge, ikke også? Så nu Børge. Ja. Læg den hen. Så lægger vi den dernede. Og så lægger jeg den der. Nej, du lægger Anders lige herhen. Og så kan jeg godt sige dig. Wow. Så Ramte jeg dem. det er du. Lige om 2 sekunder. Kan I se det? Kan I se det? Skru lige. Se dernede ligger de. Så. Har det tænker. Goddag. Her er det Erik og Børge. Ja. Og I har lige set, hvordan man laver stængbomber i huset. Og det var egentlig meget sjovt. Og han har godt nok nogle stemmefrutter, ham der, Lukas, hva'? Jeg har super stærkt brudt. Ja, det må man nok sige, ha. Men jeg tror ikke, de folk, de har det så godt.